Jeg tror måske det vi laver på Bornholm i virkeligheden, det er lidt af sådan udlevet drømmen om at sådan lidt opdagelses, sådan lidt nyt territorie, og det er dansk grund og... Man er de første til at lave mange af tingene og sådan noget. Ja. Det er jo et bedre begynder-boulderområde. Eller sådan. Jeg synes faktisk på mange måder, det er sådan, lige så godt, nogle gange bedre boulderområde end Kjuglekuld er. Så jeg tror på den måde, så får det en helt speciel kvalitet, at her er så skønt, eller sådan, hvor man kan sige, Kjuglekuld for eksempel er jo et fantastisk boulderområde. Det æder med høj kvalitet, og det er virkelig, altså det er meget tæt, der er mange problemer tæt på hinanden. Men det ligger bare ude i en eller anden ulækker svensk skov med hygge over det hele. Præcis. Det eneste, der mangler herovre, er en guidebog. Det er det, der mangler. Boulderområdet, det er her. Ja. Du skal bare få lavet en fucking guidebog. Men det er jo ikke kun bouldering, der er på Bornholm. Synes jeg også. Svedig rulleklatring, altså. Pisse svedig rulleklatring. Det der også er med det her klatreområde, det er, at det jo bare ligger helt vildt sindssygt. Det har vi snakket om. You are playing, but you're not playing enough.